Hej så folkens, velkommen til. Mit navn er DT, og velkommen til endnu et afsnit af Hvad kan du bygge i Minecraft? Det er en lille serie, jeg har kørt på kanalen, hvor man ligesom kan få lidt inspiration til, hvad man egentlig kan lave i Minecraft af forskellige ting og sager. Fordi tit og ofte, så bygger man det klassiske, man bygger et hus, man bygger en farm, man bygger det hele, og så står man lidt tilbage og tænker, hmm, hvad skal jeg så bygge? Og det er der, den her serie, den kommer ind. Det er her, den her serie kommer til sin, Gloværdighed, hvis man kan sige det sådan. Det er store ord vi bruger i dag. Men i sidste afsnit, der fik vi jo lavet landsbyen her. Og den her landsby, den var super lækker, synes jeg selv. Der er jo de her små forskellige huse rundt omkring her, og det er super lækker. Det er et lille lokalsamfund, vi har fået op at køre her. Og øh, jeg fik sådan en idé, at sådan et, et, lille, et lille lokalsamfund, de skal jo også have en troldmandskone, øh, kone mand, som kan stå og lave potions til, når de bliver syge eller et eller andet. Så jeg har fået lavet et lille heksetårn herude. Og jeg tænkte lidt, at hekse, de hører så ofte til i øh, sådan nogle skumle områder, hvor der er svampe og alt muligt andet kryb og i sådan ting. Så derfor så har jeg fået plantet et par af de her store svampe her, som jeg har fået lavet, rundt omkring selve tårnet her, som står i midten. Og de har simpelthen, øh, jeg synes, de giver sådan en super, super fed effekt til hele området her. Så det, det har jeg sådan ligesom valgt at, at bibeholde. Jeg har også prøvet sådan at prøve at lave lidt, øh, lidt anderledes træer her. Det er håndlavet træer, <laughs> hvis man kan sige det sådan. Og jeg tænkte egentlig, det passer sgu da egentlig meget godt ind. Jeg synes, der mangler lidt øh, spindelværv i dem, hister her. Men det kommer sådan løbende hen ad vejen. Men altså, stort set det her, det er Heksetårnet. Og øh, nede i bunden af Heksetårnet, der har vi jo trods alt øh, Heksens Bolig. Der er ikke så meget herinde. Det vil sige, der er mulighed for en charme, og så er det stort set det. Der er ikke rigtig andet herinde. Det er simpelthen bare et øh, en champion rum stort set. I toppen af tårnet der, der har vi også muligheden for, at vi kan smide folk hen, hvis man nu for eksempel øh, har lyst til at smide dem i tårnet og sige, hey du skal lige op og lege guld og et øjeblik her, så skal du bare stå her, og så glemmer vi alt om dig. Så der er blevet lavet sådan et lille fæsel, kan man godt kalde det, hvor man har mulighed for at smide <laughs> diverse uønskede personer hen. Der er ikke så meget trappeværk op, fordi jeg tænkte, hey, det er et heksetårn, det er magi, og sådan er det. De bliver transporteret op på en, på en anden måde. I don't know. Der var sgu ikke lige plads til at lave trapper i det her tårn. <laughs> så, så det, det, er simpelthen blevet til, at der er kommet et, et fæsel på toppen, hvis man kan kalde det det. Selvfølgelig har hekse også det her med, at de laver potions og forsøg og blander alle mulige mærkelige ting sammen, så jeg har herovre bag i har jeg prøvet at lave sådan et lille område, hvis man kan kalde det. Det jeg tror, man kan godt kalde det et testområde. Det her nede, heksen står og blander sine potions, det her. Der er lidt salamander og inde der er lidt øh, surter og fodsved og det grøde der, arter og noget. Men det er hernede, at øh, jeg tænkte, at heksen kunne stå og blande sine ting og sager her. som man kan se så er der en ruin udenom det her hul her, hvilket bevidner, at der er måske lavet et forsøg, der ikke burde laves, og så er tingene altså sprunget i luften. Og det er simpelthen gået galt, og har ødelagt det her hus, der lå her om bag. Men jeg synes egentlig, det giver en meget fed effekt, det der, med at tingene ser lidt gamle ud, det ser lidt slidt ud, der er lidt ruiner og sådan noget. Det giver sådan en god effekt til området, synes jeg. Så det, det passer altså super godt ind i, i, det her område her. Ellers er der ikke så forfærdeligt meget omkring det her heksetårn her. Det er, er, er super lækkert, synes jeg selv, hvis jeg selv kan sige det. Det skal jeg jo, fordi det er mig, der har bygget det. Men jeg håber selvfølgelig også, at det, det, giver lidt inspiration til jer derude, til et eller andet build, I -e, eventuelt kunne komme op med. Og som kan se, så er der meget arbejde, der skal gøres endnu med hensyn til tæreformning og alt det her lækre her. Der er masser at tage sig til herinde. Og sidder du derude og tænker, hey, bliver det her kort egentlig muligt at downloade på et tidspunkt? Ja, det gør det. Det gør det bare roligt. Men jeg tænker, at vi gør det lidt på en anderledes måde. Når vi har fået lidt flere ting ind på kortet her, en bygning eller to eller tre mere, så gør jeg det, at for hvert afsnit, så lægger jeg et link i beskrivelsen, hvor det opdaterede kort kan hentes, og så kan man hente det ned der. Så det vil sige, at hver gang vi tilføjer en ny bygning på kortet og laver et nyt afsnit, så er det simpelthen øh, nede i beskrivelsen, og så bliver kortet simpelthen opdateret på den måde, så man kan hente det ned for hvert afsnit. Men der skal lige lidt mere ind på kortet her, før jeg ligesom begynder at gøre det, tænker jeg. Jeg håber i hvert fald, at øh, du har nydt det her afsnit, og jeg håber, at du har nydt videoen her. Og har du det og tænker, hey, jeg kunne egentlig godt tænke mig at se noget mere, jamen så smider jeg endelig et sopt på kanalen, fordi det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og husk også at give videoen et like, det sætter jeg også kæmpe stor pris på. Og så ses vi meget snart igen. Mit navn er DDG. Hej hej.